Da jeg meldte mig til audition, der vidste jeg godt, at Danmark er Danmark, og jeg var slet ikke, jeg tog slet ikke drømme og håb på, at jeg kom så langt. Så jeg er faktisk stolt over, at jeg er kommet så langt. Hvad kan vi se frem til fra dig i fremtiden? Ja, jeg genopstår på DR3, eller TV3. Jeg har fået tilbud om fjernsyn og min YouTube-kanal. Jeg har fået en masse dejlige ting, som mig og Sanne, vi vil sætte os en plan og sige, hvad gør vi nu? Fordi jeg drømmer om at være entertainer og comedy, og det er jeg allerede. Og jeg er 22, og det skal nok gå den ene eller den anden vej, fordi jeg elsker det her så meget, at jeg kan ikke lade være. Du nævner Sanne her. Hvad er det for nogle snakke, I skal sætte jer ned og have nu? Vi skal sætte os og have et møde om... Først så skal vi på den der Danmarks turné, hvor jeg håber, jeg kan tjene gode penge til at flytte herover til København og fyre den af og være entertainer. Så skal vi snakke om, hvad vi gør med tv, underholdning og musik og dans. Og hvad vi gør med planen fremover. Så om det er på min egen YouTube-kanal, eller om det er på tv, eller om det er i USA til Drag Race, så skal jeg nok fortsætte. I'm not gonna give up, honey. Og du er jo far til Sigmund. Hvad er det for en rejse, du har været vidne til med din søn? Jeg synes faktisk, det har været en meget spændende rejse. Den har været lidt hård for mit hjerte. Hvad er det så for en følelse, du står med nu her? Jeg er lidt skuffet. Det er jeg. Jeg er faktisk lidt ked af det på Sigmunds vegne, fordi den der præmie, der var, yeah, den ville passe så perfekt den var i den der... Hvad man siger, det næste skridt, du kunne tage videre. Præcis. i din udvikling, ikke også? Men ja, du har ret. Det er virkelig den. Vi synes begge to, at den præmie har været så oplagt til mig. Ja. Så det er lidt øv. Men ja. Vi tager Sanne og jeg og fremtiden. Vi laver noget helt andet med den plan.